Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, jeg har faktisk ikke siddet og spille. Jeg vil faktisk ikke sidde og lave så meget andet, end jeg vil sidde og fortælle lidt om kanalen. For det første, den her kanal bliver kun mig, og der laver videoer på den, fordi min ven, han kommer aldrig hjem til mig nærmest. Så vi laver næsten aldrig nogle videoer, samtidig med at det bliver nok heller ikke sådan nogle vlogs mere. Det bliver mere nok nogle gaming over, spillet. Ja, det er nok det eneste det bliver. Men jeg vil faktisk bare gerne sige, altså, jeg elsker virkelig at sidde og lave videoer, men jeg er ikke så populær, så det er lidt trist, fordi der er ikke så mange sådan rigtigt, der kommer og ser de videoer jeg laver. Og det er trist over. Men det eneste jeg gør, det er at lave så mange videoer jeg kan, og gøre folk interesseret. Jeg skal ikke sidde og invitere folk over min skole, vel? Det er ikke lidt sjovt, jeg ser jo ikke mine videoer. Jeg vil gerne have nogen, der ser mine videoer og holder øje med mig. For jeg vil gerne vise, hvad jeg kan. Jeg vil gerne vise, at jeg er god til at optage videoer. Jeg vil gerne vise det her, jeg er i gang med. Jeg vil gerne vise, at jeg faktisk kan spille et spil og lave video og hygge mig samtidig. Det er derfor jeg laver den her video. For at fortælle jer derude, der ser med, at jeg bare vil. Jeg vil gøre alt hvad jeg kan for at lave videoer. Og min største drøm var faktisk, da jeg var mindre, så jeg spillede, at jeg ville lave en YouTube kanal, og jeg vil bare gøre det hele, og jeg vil sidde og lave videoer og blive populær. For 100.000 subscribers og vinde den der gulddiamant. Det er min drøm. Og bare vidste, at det var i dag jeg skulle noget. Jeg vidste bare i dag, at nu jeg fik det op i dag, og jeg har lavet en masse videoer. Derfor vidste jeg bare, at det var i dag, jeg skulle begynde på min gode rejse med at få op med at gøre det her. Så jeg bare sige, håber at I kan lide de videoer jeg laver, og hvis I kan, så dislike alt hvad I kan. Så jeg ved, at det var ikke godt det her, det må jeg gøre noget ved, og hvad sker der? Og jeg skal nok finde på nogle spil, jeg gør alt hvad jeg kan virkelig, og min ven, jeg sidder med os. Ham elsker jeg ved, altså, det er min bedste ven, I kan måske se vores skærm, og det kan jeg nok ikke, det bliver nok dækket af et billede. Fordi jeg er sådan lidt, jeg vil ikke rigtig, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at jeg bare har 4 abonnenter. Det er jeg glad for. 4 der følger mig, det kan det mest give mig lidt luft i lungerne. Men de ser nok ikke mine videoer. For jeg tror, det er en af mine venner, han ser nogle af videoer, men det er ikke det samme, når det eneste, når det eneste ven, der ser dem. Jeg vil bare sige tusind tak. Fordi jeg har fået rigtig meget respons. Ikke respons, men jeg har fået rigtig mange af mine venner. Synes det er sjovt og sådan. Det er bare det. Hej. Og jeg er tilbage igen. Jeg vil bare sige hej. Så I kan høre min lillebror i baggrunden. Det er rigtig ked af. Jeg har ikke fundet på noget, så jeg kan baglandsstøj væk. Men det skal jeg nok finde på noget. Jeg prøver, men lige nu så går det lidt ud på jer. Der sidder og ser med de 4 mennesker, der ser med. Og så er måske også nogle andre, som der ser med. Nu skal du kraftedme stoppe, Mathias. Undskyld, jeg banner, men jeg er bare virkelig træt af min lillebror i dag. Jeg har hovedpine og alt muligt. Men ja. Nu skal vi ikke helt gå ud på at være fucking kedelig og bare sidde og fortælle min drøm. Det skal faktisk gå ud på. Jeg ved ikke helt, hvad det skal gå ud på ellers. Men det jeg vil sige, det er, at hvis I kan se min ven herude, eller et eller andet sted. Det er Nicky. Og det han kommer til at være med i
næsten alle mine videoer. Det er bare det, jeg vil sige også. Han kommer til at være med i næsten alle de videoer, jeg laver, vil jeg lige sige. Og det er fordi, han er en af mine bedste venner. Jeg har været venner med ham i 5 år. Næsten mere jo nu. 5 år per måned, altså. Det var måske svært at tro på i forhold til, at jeg kun er 13, men... Og Nicky er 11. Ja, det er nok lidt svært at tro på, men det er rigtigt nok, vi har siddet og spillet computer sammen lige siden det. Og jeg glemmer det ikke. Jeg glemmer ikke første gang, det var, vi mødtes. Da der var vi sad, jeg sad inde på, hvis I kender til Fortress, så sad jeg inde på sådan en rigtig hyggelig bane, og sad og hyggede mig inde sådan en, hvad kan man kalde det, multibane på en måde. Altså, det var sådan en slags politi, altså det var sådan en politibane, altså der var nogle røde nogen, der var i fængsel, og de røde hold var i fængsel, og så de blå var politimanden inde i sådan, og så skulle de så fortælle, hvad de røde. Det var så hygge mig derinde, og der var sådan nogle commands, så du kunne blive sådan en stor en. Så du kunne både blive lille og stor, så spurgte jeg sådan, hvordan var det, man blev stor? Hvordan man sådan voksede op og blev en stor scout for eksempel, så Nicky han, der var ikke nogen, der svarede mig, men så Nicky han svarede mig sødt og pænt. Du skulle bare skrive det her. Og så hjalp han mig, og så skulle du bare tage den nederste for at blive stor, og så spurgte jeg, at vi skulle blive venner på Steam. Det blev vi så, spurgte han, så blev vi så. Og så havde jeg ikke Skype i lang tid, så vi sad og snakkede over Steam, tror jeg det var. Nej, det tror jeg ikke, vi gjorde, eller så spillede vi bare sammen og snakkede over spillet. Men ham har jeg været gode venner med i rigtig lang tid, og jeg glemmer ham fandme ikke. Han var verdens bedste ven. Han lever stadig, selvom han er død eller sådan. Han lever stadig. Så jeg snakker med ham, men han laver alt muligt andet. Nej, det går jeg ikke at sidde og snakke med ham. Jo, det går jeg faktisk. Der er sådan en Skype-samtale med ham, men han har snakket med andre, der går lidt sådan 2 timer før han kommer tilbage. Men jeg vil bare sige, håber I liker videoen, og ja, Nicky, han er bare en god ven. Så hvis I nogensinde ønsker at få en ven, så kig efter sådan en som Nicky. Han skal, altså Nicky, nu ved jeg, ej, det er gas, I skal kigge efter sådan en som Nicky. Men, altså, det jeg elsker med Nicky, det er, at Nicky, han er rigtig generet. Og sådan, han ved ikke rigtig, hvad han skal gøre, når det er, man spørger ham noget. Det kan godt være, at han måske er lidt irriteret nogle gange, man skal hjælpe ham hele tiden. Det rører mig ikke en pind, jeg hjælper ham. Så ja, men, og så er han sådan generet, så han tør ikke rigtig spørge, om han må bruge noget. Og han er lidt bange for, om folk siger nej eller ja. Og jeg siger altid ja. Måske er jeg lidt ond i gang imellem. Og det indrømmer jeg også selv. Men jeg håber, at Nicky faktisk kan lide mig. Ja. Det var det snak om Nicky. Så hvis jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis Nicky nogensinde forlader mig eller andet, eller ikke gider sammen spille med mig. Jeg kan rigtig se det, så jeg ligger tude. Jeg ved ikke, hvor mange dage. I min seng, og jeg vil ikke spille iPad, jeg vil ikke spille computer eller noget. Jeg vil ikke engang i skole så, eller noget. Men hvis I godt kender det, hvis I er bange for en af jeres venner forlader jer, så må jeg gerne skrive noget til i kommentaren. Og tusind tak fordi I så med på den her video. Hej.